Jeg er Benjamin. Jeg er 25 år gammel. Jeg er kunstner. Jeg har malet i et års tid. Jeg fik sådan en lille malerkit af min far i julegave. Fordi jeg snakker om, at jeg gerne vil male, og så købte han det til mig. Og jeg fik sådan en lille lærer her på den her størrelse. Og det blev noget lort. Og så efter det, så gik det bare amok. Så jeg kunne stoppe med at male lige siden. Jeg maler hver dag. Når jeg maler, så jeg kommer i sådan en flow. Du ved, der er ikke nogen tanker. Der er kun handling. Og hvis der er en tanke, så bliver den opfyldt af en handling med det samme. Der når ikke at være den der tid, hvor man tænker, skal jeg gøre sådan og sådan og sådan. Det er mere bam, bam, bam. Det er så frit. Det er så dejligt. Du ved, man mærker virkelig, at man lever.